Lad os så komme afsted. Juhu! Og så er der folk, der går i mudderbad for sjov. Få nu lidt fart på. Jeg er klar til at gå. Juhu! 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 Jeg kunne bedre lide mit gamle hår. Hallo, så er det sidste chance. Juhu! Hvis du kan huske lydene, kan du komme ind i kraniegrotten og befri Hokuline. Du tog fejl, og jeg synes, det var så nemt.